Nu filmer jeg dig, Tommy. I mega mange minutter. Så kan du lære det, kan du. Hvor jeg er kriminel. Hey! Sexy lady! Er du lidt sexy, eller hvad, Tommy? Ja. Er du? Jeg har ikke tid til at nyde det øjeblik. Jeg er nødt til at filme det og gå hjem og se det. Sig noget meget. Jeg sagde det også sidst, du sagde det. Sig noget meget fornøjeligt, Tommy. Hej. Så vi kan lægge det på Facebook. Hvad så er din gangster? Jeg har Hej Peter! Ja, Peter elsker dig. Han filmer. Chelsea, Kussi. gode. Kussi, sige noget sjovt, så jeg kan lægge det på Facebook. Tove Sagrem. Er du sådan nuttet? Numse! Ja. Oppa Gangnam Style. Sexy lady. Rugbrødsmad. Hun tog min saxofon. Hun tog hans saxofon. Nej, ikke min. Hvem har taget din saxofon? Mig. Har taget den anden saxofon? Godt lavet. Hammer, vi skal over. Der er fandme livet vel. Fuck, jeg vil. Tak, Kussi, du er sød. Hey. Du kommer lige med på en mega lang film, som kommer med på Facebook. Nej. Sig noget til Morten. Sig, at du elsker ham. Morten, du er dejlig. Gå væk. Morten, vi elsker dig alle sammen. Du var så lækker, Morten. Du kommer også med. Nu så vi også dit hår. Oppa Gangnam Style. Du er så god til at danse, Tommy. Går du til ballet? Fuck, du er kriminel, mand. Split! Jo. Vil du ikke med på den... Løber, dreng. Kussi! Jo, eller Kussi. Jo, eller sammen. Voldtægt! Ja, dreng. Så fucking fræk, Kussi. Jeg er fucking hardcore, mand. Gangster! For helvede, Kussi, din mere. Skal du stå og bolde på flyttepælen? Sig noget til nogen, Kussi. Facebook. Send en hilsen til andre end Facebook. Hej Obama. Held og lykke, mand. Hej Andreas, din nære! Al, vil du ikke sige noget? Yes. Du lukker. Peace forever, man. Hej Andreas! I love Justin Bieber. He's the best I know. Peace forever. Vi bliver kørt ned alle sammen. SOS, drenge. Det tager sikkert 100 år om at uploade. Kan jeg klare det?